Jan, Johannes Fogh og jer, I har jo forlænget jeres partnerskab, og I har været med i mange år efterhånden, både i op- og nedture. Kan du sætte lidt ord på det? Ja, men det kan jeg. Jeg synes, at ja, vi har været med i mange år, og det har faktisk været en stor fornøjelse. Det er altid rart at være med i en fodboldklub, som er lokal. Jeg synes, der er mange paralleller med Johannes Fogh og Lyngby Boldklub. En del af mine medarbejdere har selv spillet i Lyngby Boldklub, og jeg har også selv spillet faktisk helt tilbage fra drengeårene i Lyngby Boldklub. Så det har været sjovt at se, og lige nu er vi da stolte af at være med i en by, som har et hold i Superligaen, så det er super godt. Så det har været et rigtig godt samarbejde, og jeg synes også, at vi får lidt valuta for pengene, når der står få, når vi kommer rundt, hvad hedder det, og I spiller rundt i hele landet. Det er jo fantastisk. Der er også nogle værdier, synes jeg, i omkring Lyngby Boldklub, som også er lige med Johannes Fogh. En del af vores medarbejdere er faktisk fra sportens verden, som har spillet golf og badminton og tennis, og nogle af dem på eliteplan. Vi har haft Team Danmark ind over på nogen, der har været, hvad hedder det. Så der er mange af de ting, konkurrenceting, som der også er i en fodboldklub, som også er hos os. Vi lever også i en konkurrencefyldt verden, vil jeg sige, til daglig, ikke? Ligesom man så gør hos jer. Så jeg synes, det har været spændende. Vi bruger det jo også, synes jeg, når vi har vores kunder med op og hvad hedder det, og se fodbold. Og der er mange af vores kunder, som efterspørger billetter og kommer med op. Og så vi bruger det meget socialt også. Så jeg synes, det har været en stor fordel. Og netop, at I har været med på meget af rejsen, og nu hedder det hele byen med. Kan I mærke lidt, at den samme energi, at flere vil være med, eller hvordan har I mærket det? Jo, jeg synes, der er stor opbakning blandt vores kunder. Der er mange af dem også, som har spillet fodbold i Lyngby, og der kommer op og kigger her til daglig. Så når der skal spilles hjemmekampe, så har vi både nogen, der gerne vil være med i VIP-logen, hvor vi har nogle billetter, hvor vi er med at spise, men vi har også nogen, der gerne vil bare ud på stadion og, hvad hedder det, og se fodbold. Så det er taget rigtig godt imod, og jeg synes, at der er en begejstring i vores kunder og vores medarbejdere omkring Lyngby Boldklub, og også omkring Lyngby det hele taget. Lyngby er sådan på en rejse nu, og den udvider sig både med DTU og ombygning og alle mulige andre ting. Så det er faktisk en spændende by, og Lyngby er også en by, hvor man siger, at vi skal sgu da have et godt hold i Superligaen. Det skal vi da alle sammen bakke op omkring. Det synes jeg også, jeg mærker i erhvervslivet, når man snakker med folk rundt omkring. Jamen så Lyngby Boldklub, yes, det er sgu fedt. Så det synes jeg helt bestemt, man kan mærke. Det er super fedt at høre, og super tak for støtten. Det er fedt, I vil være med på rejsen. Det vil vi gerne, og også fremadrettet, er jeg helt sikker på. Og held og lykke fremad. Tak igen.